Ja. Woohoo! Dagens styrt. Er du okay, Jacob? 100%. Jeg tror egentlig, man skal holde en rimelig hastighed. Du skal ned bag ved din sejl, og stå nærmest. Man skal holde ved i styre, det mere. Du kan godt ved i styre, Kasper. Så bare bremse. Så er det en ved nord, så bare bremse. Kun et bagbrems. Er du så ikke bruge bagbrems, Max? Også forbremse. Forbremse lidt også. Du skal op i salen, ellers bremser den ikke. Du skal op i salen, ellers bremser den ikke, Kasper. Det er heller en gang, ja. Ja, så skal du huske at dreje det over. Godt. Yes. Det var jo et biltur, Jacob.